Hej så folkens, og velkommen til. Lad nu være med at lade titlen på den her video øh, skræmme jer. Altså, jeg stopper ikke med at lave The Walking Dead uh, Let's play det, det fortsætter jeg med, men øh, der er én ting, I lige skal forstå med hensyn til. Hvorfor jeg ikke kan lave hele spillet på én gang, og det er den måde spillet bliver udgivet på. I, øh, lad os tage et eksempel. Øh, sæson 1. The Walking Dead, computerspillet, sæson 1. Det var delt op i fem episoder. Så en sæson indeholder fem episoder. Hver episode bliver ikke frigivet på samme tid. Øh, først så bliver episode 1 frigivet, så bliver et lidt efter bliver episode 2 frigivet, så episode 3 og så videre og så videre. Det samme med sæson 2. I øh, sæson 2 af The Walking Dead-spillet, der er sæson 1 blevet frigivet. Men. Og den har jeg lavet Let's Play på. Men. Sæson 2, 3, 4 og 5. er endnu ikke frigivet. fra udviklerne. Det vil sige, at der er ingen, der kan spille dem, for de er ikke udgivet. Altså kan jeg ikke lave Let's Play på dem. Så øh, når I bliver ved med at spørge, hvorfor kommer der ikke mere The Walking Dead? Oh, la. Det gør der også, lige <laughs> så snart jeg kan. Så øhm, nu håber jeg, at, øh, at det er blevet lidt mere klart for nogen, hvordan det her spil det egentlig bliver udgivet. Og, og hvorfor det er, at der går så lang tid imellem mine The Walking Dead videoer. Tak fordi I kiggede med.